Man kan køre helt til Rømø. Der blev lavet en dæmning. Vi startede i 40'erne og var færdige i 48. Og der kan man så opleve både at se ebbe og flod. Og man ser de faskiner, der står ude i vandet, der er beregnet til at holde og beskytte dæmningen. Hvis der er stormvejr, så bliver det altid noget liggende. Altså man kan se, at dæmningen den er blevet en anelse større hele tiden. Og så kører man over det cirka 10 km over. Og når vi så kommer herover, hvad er det så for en oplevelse, der venter os? Vi må jo nok sige, at når der er rigtig mange mennesker på Rømø, så er det solen, der bestemmer det. Altså, hvis det er rigtig godt vejr, så er det også rigtig, rigtig mange mennesker. Så solen, den har altså en enorm indflydelse på, også hvor mange dage folk bliver her. Sådan noget. Og det gælder hele Rømø. Og vi sidder så på et af de ældste hoteller nu. Vi sidder på et af de ældste, og det er Hotel Dakolk, der blev bygget i 1899. Og fungerer som hotel så frem til 1965 brændte det, og der fik Friis og Molde så til opgave at bygge et nyt hotel, og det blev så det nye, som vi ser nu. Hvordan fungerer hotellet i dag? Altså det fungerer primært altså som det er om sommeren, hvor der sker mest, og derudover så er det weekender, hvorimod sker der ikke ret meget mandag til torsdag. Men der kan godt bo en del i lejlighederne, hvor de så passer sig selv og sådan noget. Det er ikke bare værelser, der er også lejligheder? Der er 37 værelser, og så er der 21 lejligheder, ja. Og derudover har hotellet så der Next, hvor der yderligere 33 værelser. Hvordan er lejlighederne indrettet? De blev renoveret, da investorerne de købte det i januar 2002. Det år der blev det alle renoveret, hvor der er nyt interiør, nye senge, nye madrasser og så videre. Og nye fjernsyn og dus, og det er up to date. Kan man komme her som børnefamilie? Ja, specielt lejligheden er der mange, der bor. Der kan være 4 personer, to voksne og 2 børn kan det fint være, og så er det et par stykker, der er lidt større. Så der kan fint være en familie med 2 voksne og 2 børn. Hvordan er det med bespisning? Der er det normalt de fleste, der har lejligheder, de klarer sig selv. Og hvis det er hotelværelse, så er det morgenmad. Der er ikke noget, der er kun morgenmad, og i højsæsonen der er det så køkkenet åbent. Ellers er køkkenet kun åbent i weekender eller efter aftale. Ja. Hvad er det for en stemning, der møder gæsterne, når de kommer ind her? Jamen, altså det de siger bagefter, det er i hvert fald, at både serveringen og den i receptionen, det er piger derinde, at de er altid godt tilfredse, når de går igen. Beliggenheden, det er nok den, der er allervigtigst for hotellet, ikke? Jo, det er det eneste hotel, der ligger så tæt på den store badestrand og så tæt på klitterne. Det er en af verdens største, jeg siger Europas største, men det er vist nok verdens største badestrand, hvor der kan være op til 40.000 mennesker i højsæsonen, når det rigtig er godt vejr. Den er enormt bred og også meget lang. Og det vil sige, selvom der er rigtig mange mennesker, så er der faktisk altid plads alligevel. Og man kan gå direkte ned gennem klitterne? Ja, man går direkte over klitterne, og så cirka 300 meter, så er man nede på stranden. Så er det et godt stykke ud til vandet, men det er jo en dejlig tur. Blæser det ikke altid på Rømø? Nu kan vi prøve at se i dag. Det er jo ikke fordi, det er så galt i dag. Det varierer meget, men det er der mange rigtig gode dage, hvor det er meget blæst vejr. Det vil jo altid være på vestkysten. Men det er jo en frisk vind, der kommer, så det tror jeg faktisk, det er mange tager over for at opleve. Simpelthen tager over for at blive blæst igennem ja, måske? Ja, det er jo rigtig mange, der kommer igen og igen til Rømø, og det er der ingen tvivl om. Det er efter den gode friske vind. Har man gået en lang tur på stranden, så sover man godt. Hvad er det, man kan opleve, hvis man vælger sådan et ophold her? Altså, udover overnatningsmuligheder, så tager folk jo, de tager ud og kigger på øen. Der er flere forskellige steder, hvor det er spændende at tage hen. Der ligger nogle brochurer derinde, hvor man kan se det. Derudover er det så muligt for at ride ned på stranden, og man kan også ride ude ved vores
Dørgården har også heste. Så er det golfbanen, og museet er der, og så er der forskellige andre muligheder. Vil du fortælle lidt om den range, der er her på Rømø? Ja, altså det er jo noget, vi startede for 41 år siden. Og vi startede med nogle få ponyer og fandt ud af 2 ting. Dels at der var mange børn, der var interesseret, men at der også var voksne, der var interesseret. Så fandt vi ud af en 3. ting, og det var, at der var mange voksne, især kvinder, der havde en indre drøm om, selvom de aldrig har prøvet før, at det kunne være meget spændende at komme op og på en hesteryg. Så det var det, vi specialiserede sig i. Også i, så foruden det, at vi selvfølgelig, der kan komme jo folk, der er erfaren og tager selv deres egen heste og rider afsted, og det er fint nok. Det skal vi også have. Men så har vi dresseret nogle heste sådan, at vi kan risikere at få folk afsted, uden at de kommer noget i tv'et. Og så har vi delt det op i grupper, og vi har for eksempel begyndergrupper for dem, der aldrig har prøvet før. Der er der en ridelig med til fods, som fortæller folk, hvordan de skal bære sig ad. Hvor mange heste har du ridt rundt på? Ja, altså nu lige har vi jo kun, i dag har vi kun 21, men altså i højsæsonen er vi oppe på 70-20 stykker. Og hvor er det så, man rider rundt? Ja, så er det jo på stranden. Det er virkelig jo et helt unikt rideområde her på Rømø. Det findes vist ikke andre steder, i hvert fald ikke i Danmark. Jeg har sagt, man skal langt ud i verden for at finde noget lignende. Så altså, man kan godt få en tur på en hestryg ude i Vesterhavet her? Ja, det kan man. For det er jo det, folk drømmer om, det er jo at komme ud. Altså, sådan en rigehal, det findes jo i alle byer, og det kan man overalt. Men komme ud i den her natur, det findes kun her på Rømø. Hvad er det for nogle heste, du har? Alt muligt. Vi har lige fra de helt små, for der kommer jo helt små ned til 3 år, som har modet. Og jeg siger altid, at vi sørger for det hele, hvis man bare selv medbringer modet. Og så kommer de op, og det kan være, at mor hun synes, at er forsigtig, grund af, at hun lige skal gå med, og så tager vi dem med os på begyndergruppen. Eller også får mor en hest, og så har hun heller aldrig prøvet før, og så synes hun også, det er sjovt. Og hun synes i hvert fald, det er sjovt, når mor er med. Hvad er det for en oplevelse, man har med sig efter sådan en tur? Altså, det er jo det, at man har ligesom overvundet sig selv. Når det er begyndertur, vi snakker om, så er det noget med, at man skal overvinde sin egen lidt indre angst. Og det kan godt være, at der var en dame, jeg fik op på hesten. Det var lidt svært. Og så kom hun lige op, så siger hun, min Gud, den vakler jo. Men altså, det er det, at man er sej, når man har fået det gennemført. For så har man vist sig selv, ikke mindst også sin familie, at man godt tør overskride en grænse. Du har i hvert fald fået nogle gode strandoplevelser, og hvis man har kørt rundt og set på de interessante ting, der er på Rømø der, så har man, det har så meget, at man tit kommer igen. Der er mange gengangere. Det må jo betyde, at det er dejligt at være her. Helt afgjort, ja. Og det er det sådan set også, uanset om det er lidt gråvejr indimellem.